lever ikke i vores verden, i psykisk-mæssig forstand i hvert fald. Vi skal gøre, hvad vi kan i hvert fald. Og jeg skal nok sørge for at kontakte os, så snart vi finder ud af et eller andet. Jeg må ærligt indrømme, at vi er lidt på bar bund med hensyn til din kones forsvinden. Det er jo frygteligt. Hvad lavede hun derude? Det ved jeg ikke. Hun er der i hvert fald ikke egen familie.